Get out of the way! It's about to go off! This'll quell the pain, but not the burns. Be careful. Through the ministry of the Church, may God give you pardon and peace, and I absolve you from your sins in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. May our Lord Jesus Christ absolve you, and I, by his authority, absolve you from every bond of excommunication and interdict, inasmuch as I am able, and you require. Thereupon I absolve you from your sins in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ah! Ah! Sir, yes, sir! No! De røde er tæt på! Flyt dig! Af vejen! Den er ved at sprænge! Skyd den! Gennem kirkens tjeneste må Gud give dig tilgivelse og fred, og jeg forløser dig for dine synder i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Må vor Herre Jesus Kristus give dig aflad, og jeg ved hans myndighed frikender dig fra enhver form for udelukkelse og interdikt i det omfang, jeg er i stand til, og at du behøver det. Derpå forlader jeg dig dine synder i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Du har det ikke godt her. Jeg har noget bandage. Lad mig hjælpe dig. Dette vil stoppe blødningen, men ikke forbrændingen. Vær forsigtig. Hold dig bag os. Vi har ikke råd til endnu en skade. Forbrændingen! Det gør ondt! Få dem væk! Få dem væk! Kom, kom, kom! En rödögd! Det är en rödögd nära! Jag ser en rödögd! De rödögda är nära! Kannibal! Kannibal! Kannibalerna kommer! Kannibalerna är på väg! Låt inte dem ta dig! Faites-leur bouffer du métal, les gars! Gebt ihnen Stahl, Jungs!